tur til Heden for første gang. 8.900 tilskuere fik dramatik for alle pengene og til sidste sekund. FC Nordsjællands træner Morten Wieghorst vidste, at yderne var hurtigt og dygtige mand-mod-mand situationer. Derfor skulle de overlistes med andre metoder som her, og fik samspil mellem Tobias Mikkelsen og Ramos Lavan, målscorens rolle for fjerde gang i pokalturneringen, der har spillet godt et kvarter. Det virker som om Nordsjælland trak sig en smule tilbage efter føringen. Er det dybt presset, da Ibol på Jesper Julesgaard afleveringen sender bolden på tværs og to forsøg kan Mikkel Thyssen styre bolden bag Jesper Hansen. I anden halvleg igen Nordsjællands listighed efter en midtjysk offensiv fra start. Netop indskiftede Matti Lund for venstbenet, Finn Obiello med en diagonal tværpasning mellem foran, har Ramos Lavan brugt sin indsats som dobbelt målscorer. Og måske kunne han lukke kampen efter 63 minutter spil, hvis ikke Jonas Løsel var forberedt på skuddet. I stedet finder kampen sin anden dobbelte målscorer, kampens pokalfighter Mikkel Thyssens målnæse igen vejer, da han timer sit indløb og nærmest pulserer bolden til 2-2. For imens begge hold havde indstillet sig på forlænget spilletid, så ville indhopperen Søren Christensen det anderledes. I overtiden knalder han bolden ind bag Jonas Løsel efter Matti Lunds oplæg, og pokalen vinder igen i pokalernes by. Midtjylland spillede en god kamp i dag, og det var en svær kamp for os, især første halvleg. Men jeg synes, ud efter anden halvleg kommer vi rigtig godt med i spillet og laver nogle flotte mål. Og, ja, men jeg er bare stolt og glad over, at vi vinder den for anden halvleg. Men jeg er da utrolig skuffet og utrolig ked af det. Jeg synes, vi har godt styr på Nordsjælland. Vi har ekstremt mange fans, men når man tænker på kamptidspunktet også. God opbakning, synes jeg, det var god fodbold, men det var en eneste mere skarpt også. Videre til håndbold, hvor vi kommer til at vente til på lørdag, før DM i kvindehåndbold bliver